Har du tænkt over, hvor mange kort vi sendte afsted til PSA i sidste måned? Så er det her video for dig, for vi kommer til at dykke ned i tallene og afsløre spændende trends og statistikker. Lige fra Pikachu og Charizard dominerer hitlisterne til hvem der kommer til at løbe med den eftertragtede 3. plads. Så gør klar til et spændende indblik bag kulisserne i den seneste PSA submission. Vi sparkede 2024 i gang med et brag. Vi sendte for hele 1302 kort som community. Mange af jer kommer afleveret jeres kort til Copenhagen Gaming Week, som lå i midten af januar måned. Her fejrer vi sammen med jer vores nye dealership. Men lad os kigge lidt på fordelingen af, hvad det er, der er blevet sendt. TCG-kortdelen dominerer med 80,18% mod sport, som ligger på 19,82%. Så sportsfans, bolden er nu på jeres banehalvdel. Vi dykker endnu mere ned i tallene nu og kigger på, hvordan de forskellige TCG'er fordeler sig i januar submissionen. Men lad os lige starte med at få slået fast, hvad TCG egentlig er. TCG står for Trading Card Game, og moderne TCG slog igennem i 1993 med Magic the Gathering. Sidenhen er der kommet mange forskellige TCG'er til Pokémon, Yu-Gi-Oh!, Digimon, Duel Masters, Harry Potter, Rise of Us, Dragon Ball, Flesh and Blood, Metazoo, Nostalgia, Lorcana, One Piece og mange flere. Det kommer nok ikke som nogen overraskelse for nogen, at Pokémon dominerer TCG-fordelingen med hele 86,11%. Det der dog bliver interessant, det er at se, hvordan de andre TCG'er kommer til at fordele sig, særligt i fremtiden. Det er nok ikke gået nogens næse forbi, at One Piece er blevet ekstremt populært. Derfor bliver det også interessant at se, om den egentlig kommer til at få en reel stigning. I denne måneds submission har den udgjort 10,15%, og dermed den største TCG efter Pokémon. Er One Piece den TCG, der kan tage kampen op mod Pokémon? Inden for sport er fordelingen noget mere jævnt, end vi ser det inden for TCG. Vi har to store hovedgrupper, som er NBA og fodboldkort. NBA fører dog stadigvæk med sine 54,55% mod fodbolds 39,67%. Det virker dog til, at markedet for fodboldkort og mængden vi ser, der kommer ind, er opadstigende, så det bliver spændende at se, hvordan fordelingen kommer til at se ud de kommende måneder. Vi skifter gear en gang og kommer til at kigge på noget, som vi rigtig ofte bliver spurgt om. Nemlig, hvad er fordelingen mellem moderne kort og vintage kort? Inden for TCG kommer vi kun til at kigge på Pokémon, fordi de andre TCG'er enten er så lidt repræsenteret, eller så nye, at det giver mening at opdele dem i æraer. I sporten hopper vi direkte til NBA, hvor vores NBA-ekspert Lasse har hans helt egen særlige opdeling. Inden for sportskort, der starter den første æra faktisk helt tilbage til sportskortenes oprindelse, som er i slutningen af 1800-tallet frem mod midten af 80'erne. Det er dog kort, hvor vi stort set aldrig får nogen ind på vores submissions, så derfor har vi valgt at starte den første æra fra midten af 1980'erne frem mod 2000, som vi har valgt at kalde Jordan-æren. Herefter hopper vi over i Kobe-æren, som strækker sig fra 2000 og frem mod 2018. Den æra, vi er i nu, har vi bare valgt at kalde moderne. Vi ved jo ikke, hvad den her æra den kommer til at blive kendt som. Hvis du har et bud på, hvad den her æra, vi er i lige nu og her, kommer til at hedde eller blive kendt som, så smid det i kommentaren. Hvis du er uenig med vores opdeling af de her forskellige ærer, er du velkommen til at tage en one-on-one mod Lasse. Det bliver nok lidt ligesom NBA Finals, spændende og intenst. Når vi kigger på fordelingen af de her forskellige ærer, så er der en stor vinder, og det er Jordan-æren, som faktisk løber med mere end 78% af fordelingen. Og hey, hvis du er fodboldekspert derude og vil gerne have, at vi har mere fokus på det, så sig endelig til. Vi er her for at give dig det, du gerne vil have. Inden for Pokémon har vi lavet fordelingen således, at fra 1995 og op til 2003, hvor Wizards of the Coast stopper med at printe kortene fra Pokémon, har vi valgt at kalde for Vintage-æren. Fra 2004 op mod 2015, som jo er den her periode i Pokémons historie, hvor der er blevet printet utrolig lidt, og der har været en stor nedgang i Pokémons popularitet, har vi valgt at kalde for Neo Vintage, altså ny Vintage. Den moderne æra har vi sagt strækker sig fra 2016 til 2019, hvor vi møder nostalgiske sæt som Evolutions og hele vejen op til Sun and Moon-æren. Og den sidste periode fra 2020 og frem til nu har vi valgt at kalde for ultramoderne Pokémon. Er du enig med vores opdeling af de her forskellige ærer,
så lad os høre dine argumenter i kommentarfeltet. Hele 76% af januar submissionen kommer fra ultramoderne perioden. Og en lille ekstra sjov detalje, fordelingen mellem japansk og engelsk Pokémon fordelte sig således, at der blev sendt 29% japansk Pokémon og hele 69% engelske Pokémon i januar måned. I starten af januar 2024 udkom PSA med deres egen rapport omkring, hvilke kort der er blevet graded flest af i 2023. Inden for sport fordelte hitlisterne sig således, at Jordan ikke overraskende var nummer 1. Kobe Bryant kom ind på en anden plads, og på en tredje plads havde vi LeBron James. Vores liste fra januar måned ser dog en lille smule anderledes ud. Vi har stadigvæk Jordan, som kommer ind på førstepladsen. På andenpladsen der har vi så Kevin Garnett, og på tredjepladsen har vi så Kobe Bryant. De her hitlister bliver sjove at følge med i fremadrettet fra måned til måned og se, hvordan de udvikler sig. Hvis du ved, hvem de hotteste fodboldspillere er lige nu, så send os en besked, så vi også kan køre statistik på de spillere. I samme rapport kommer PSA selvfølgelig også ind på, hvilke Pokémoner der er blevet sendt flest af i hele 2023. Ikke overraskende, så er det Charizard, der ligger nummer 1, og Pikachu følger lige efter. Det er cirka graded omkring 400.000 Pikachu-kort og Charizard-kort i hele 2023 hos PSA. Den interessante placering er selvfølgelig tredjepladsen og se, hvordan den fordeler sig. I 2023 hos PSA var det Mew, der fik snedet sig ind på top 3-listen. Det skal dog nævnes, at der blev kun sendt cirka en fjerdedel så mange Mew-kort, som der blev sendt af Charizard og Pikachu. Men hvad så med vores community? Ikke overraskende så holder Charizard fast i sin første plads, og Pikachu følger lige efter. De to kommer nok til at konkurrere de næste mange måneder om første og anden pladsen. Der hvor det bliver interessant, det er at se, hvem der løber med tredjepladsen. Det er faktisk sådan, at vores liste ikke er identisk med PSA's liste. Mewtwo slår i januar måned Mew lige på målstregen med en marken på 0,5%. Så det er super tæt. Det bliver derfor spændende at se, hvem der kommer til at løbe med den her eftertragtede tredjeplads de kommende måneder. Og det afrunder januar måneds grading rapport. Hvis du også gerne vil have indflydelse på, hvordan de her forskellige lister, de her statistikker og de her tendenser, vi kigger ind i, hvordan de skal udforme sig i de kommende videoer, smid et like på videoen, subscribe til kanalen og del dine tanker i kommentarfeltet. Tusind tak fordi I så med, og vi ses om en måned.